Hej, denne her video vil give dig et par gode råd til, hvordan du bedst kommer i gang med at bruge din ladcykel. En trehjulet cykel kan godt kræve lidt tilvænning, så tag det stille og roligt og kør meget gerne en tur uden børn første gang. Når du sidder på cyklen, bliver det lettere at køre, hvis du kan være afslappet og ikke spænder alt for meget op i kroppen. Prøv gerne at dreje, imens du holder stille. Her vil du mærke, at cyklen krænger en lille smule nedad. Det er med til at give en god køreoplevelse, når du først er blevet tryg ved cyklen. Man skal altid sørge for at køre langsomt ind i svingene og forsøge at følge cyklens bevægelser. Du bremser ved at bruge de 2 håndbremser, og hvis du kortvarigt skal væk fra cyklen, så sidder der en parkeringsbremse her ved venstre håndbremse. Hvis du er væk fra cyklen i en længere periode, så er det en god idé at bruge cyklens lås som bremse i stedet for parkeringsbremsen. Cyklen her er udstyret med en centermotor. Hvis din cykel er udstyret med Nexus 5 indvendige gear, så skifter du op og ned i gear på drejegrebet til højre på styret. Husk ikke at træde i pedalerne, når der skiftes gear. Det er en god idé at geare ned, inden du holder stille eller skal til at køre op ad bakke. Hvis din cykel er udstyret med 3 automatiske gear, så skifter cyklen selv op og ned i gear, imens du cykler, afhængig af din fart. Batteriet sidder bag på cyklen. Ved hjælp af nøglen kan du tage batteriet af og med dig, for eksempel når den skal lades op. For at tænde motoren og displayet, trykker du på startknappen ved displayet. Lyset foran på cyklen tænder og slukker man ved at holde plustasten nede. Nu er cyklen og motoren tændt og kører klar. Cyklen betjenes ved hjælp af funktionsknapperne ved displayet. Øverst til venstre kan du se status på batteriet. Indikatoren blinker, når minimummålet er nået, og det er tid til at lade op. Et lille tip: hyppig opladning forlænger batteriets levetid. På displayet kan du også se det valgte assist-niveau, altså hvor meget hjælp motoren skal give, når du træder i pedalerne. Man kan vælge et niveau ved at trykke på plus-minus-knapperne. Det er altid en god idé at starte ud ved lavt niveau, og så justere op og ned efter behov, imens du kører. Når du holder stille, for eksempel ved et lyskryds og skal til at sætte i gang igen, kan du bruge Start-up-assisten, som sidder lige under displayet. Den hjælper cyklen i gang, uden du behøver at træde hårdt i pedalen. Hvis du i stedet for trækker med cyklen, og det derfor ikke skal gå helt lige så hurtigt, så kan du bruge cyklens Walk Assist-funktion. Den aktiveres ved at gå til assist-niveau 0 og derefter holde minusknappen nede. Nu gælder det om at få cyklet nogle ture, så du bliver fortrolig med cyklen og dens funktioner. Vi håber, du bliver glad for cyklen. Rigtig god fornøjelse.